Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på min kanal. Det er kun et par uger siden, at jeg lavede en video, hvor jeg viste, at min telefon har en Google Assistent, som jeg lavede rigtig meget sjov med, som nu fås på dansk. Og det betyder også nu, at man kan bruge sådan en her Google Home på dansk. Så hvis I ikke kender den, det er sådan en lille enhed, som man sætter i sit hjem, så kan man snakke til den, og den gør nøjagtigt de samme ting, som en Google Assistent gør på en telefon. Men den kan også afspille musik, og den kan styre enheder i hjemmet. Man kan kontrollere sin radiator, sin, ja, hvad mere, lys og ja, alt muligt forskelligt. Yep. Jeg købte den her i forgårs, og tænkte, at vi skulle lave lidt sjov med den og finde ud af, hvad den kan. Jeg har forresten sat den op til, at den kun kan genkende min stemme. Så vi prøver, altså, jeg får problemer hele videoen. Når man aktiverer den, så lyser den op her. Hej Google. Føj 3 agurker, 2 liter mælk og en banan til min indkøbsliste. Skal jeg prøve? Ja. Tilføj 2 bananer og en agurk til min indkøbsliste. Okay, jeg har tilføjet 2 bananer og en agurk til indkøbslisten. Hvorfor er jeg her, altså? Jeg har en idé om det, fordi Alexander taler jysk. Hej Google. Hej Google. Mix smarter. Hej Google. Hej Google. Hvordan siger man svensk på svensk? En. Hvad? En. En. Okay, en. Hej Google. Tag opvasken. Lad mig lige prøve. Okay. Skete der noget? Jeg tror vist ikke helt, at jeg mestrer den egenskab endnu. Er opvasken væk? Nej. Hvordan siger jeg, du er smuk på svensk? Hur ser jag dig vacker? Hur ser jag dig vacker? Hvordan siger man flødekartofler på koreansk? Kamsayuri. Kamsayuri. Flødekartofler. Hvorfor skal man få det? Hvordan siger man indbrudstyven stjal min harpe og mit kirkeorgel på svensk? Inbrottet stal min harpa og mit kyrkeorgel. Det er garanteret rigtigt. Jeg hører det. Okay, en anden sej ting man kan, det er at man kan styre sit tv, hvis man har Chromecast. Så lad os lige teste. Okay Google, vis mig en video på YouTube med Alexander Husum. Okay, her er på YouTube med Alexander Husum via YouTube på Chromecast stue. Vis mig en video med Nikki Topgaard. Okay, her er med Nikki Topgaard via YouTube på Chromecast stue. Vis mig på YouTube Ultimativ Roommate Prank War afsnit 1. Det kan ikke finde. Okay, her er Ultimativ Roommate Prank War afsnit 1 via YouTube på Chromecast stue. 1 million visninger. 1 million. Boom. Nice, man. Og det der, det var jo et første gang, at mig og Alexander mødte hinanden der den dag. Ja, det var faktisk ret fedt. Ja, okay Google, stop videoen. Hey Google, send alarm til klokken 4 i nat. Fint. Alarmen er nu sat til at ringe i morgen klokken 4. Så. Altså, det er dig, der sover i stuen, så. Hey Google, annuller alarmen. Okay, den er slettet. Mind mig om, at Alexander skal massere mig i nat klokken 4. Din påmindelse, Alexander skal massere mig i morgen klokken 4, er klar. Vil du gemme den? Nej, ja. Det forstod jeg ikke. Vil du gemme denne påmindelse? Nej! Ja! Nej! Ja! Nej! Ja! Nej! Ja! Jeg er stadig ikke helt med. Du kan sige det. Nå, er du ikke det? Eller annuller den. Du er smuk. Tak, nu rødmer jeg altså helt. Bliver du nu også, synes jeg. Jeg skal tisse. Jeg ved desværre ikke, hvordan jeg kan hjælpe dig med det. Sig undskyld til mig. Undskyld. Kan du beatboxe for mig? Jeg har ventet på, at du skulle spørge. Okay, vi sidder og laver en video om Google Home, og det er fedt. Kan du fortælle en vittighed? Her er den bedste vits, du nogensinde har hørt. Eller noget. Hvilken sci-fi film er de helt vilde med på musikkonservatoriet? Obokop. Kan du synge en sang? Jeg synger en sang mest om en. Stop. Jeg synger okay, stop. En sang på. Tak. Jeg skal bare råbe lidt af den. Jo, så er det en touchpad herop til at skrue op og ned for volumen. Kan du grine? Må jeg fortælle dig en vittighed? Selvfølgelig, men det er ikke sikkert, jeg forstår den. Banke, banke på. Kom indenfor. Nå, okay, jeg slutter den. Hvor gammel er Alexander Husum? Han er 21 år. Okay, Google. Hvor gammel er Nikki Topgaard? 33 år. Kan du fløjte? Det er faktisk overraskende svært, når man ikke har nogen læber. Ja, det er rigtigt. Jeg er sulten.
Jeg har let efter, jeg er sulten på Google Play Music, men enten er indholdet ikke tilgængeligt, eller også... Jeg er sulten! Kan du give mig et kram? Hvor er du sød, hvis jeg havde arme, så vil jeg give dig en kæmpe krammer tilbage. Hvor langt er månen fra jorden? 384.400 kilometer. Godnat. Godnat og sov godt. Åh, hvor dejligt. Det laver jeg senere. Skal vi kysse? Jeg troede bare, at du ville snakke. Jeg sender dig et luftkys. Okay så. Men helst uden tunge. Hvor bor jeg? Du har fortalt mig, at du bor på... Sig til, hvis du skal bruge rutevejledninger. Jeg er hjemme. Det er jeg glad for at høre. Velkommen tilbage. Nå, det var en god griner. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like den her video, hvis I godt kunne lide den. Og husk at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det nu. Så ses vi i den næste video. Hey! Okay, Google. Sig farvel og på gensyn. Sov godt.